Kongehuset. Blandt andet ved, at samtlige, der er mødt op på lægterne, vil blive budt personligt velkommen med navns nævnelse i højtalerne. Så kampen vil starte cirka 1,5 minut efter det er annonceret til fjernsynet. Under premieren på tilskuerpladserne, der vil blive holdt nu i en lovfølge fra banen. Der er 6 meter imellem de enkelte fremmødte tilskuere, så der kan bare få bevægelse, og så har vi Hey, hvad laver du? Heine nåede at bage en bredpande med sin berømte drømmekage. Hvad laver I? Vi krydser fingre for, det skal godt sætte sig til resultatet af den både derinde og ude på banen. Og vi skal finde den næste vinder af gavekort til Filis. Nu er det jul igen, og hvad rager det mig? Vi lyver i sjælen, og der er en mavesår på vej. Vi guldtjern er flækket, og så er det ikke skide skægt og skide, når man har en hæmoryd som en hønse. Hej, I to. Jeg har ligget så, hej, Hvad laver I? og videoer. Og jeg har ligget så på det grad af myreslæg, rampelever, kugletænd og hjertefejl udgæng. Jeg har et barn, hvor en hund om, der spørger en spillemand, om der må få mig med inden om det. Så hør Vivian, så stod sten til lyd. For problemer er der nok af. Hvor end jeg kigger hen, Men hvad rager det mig? for nu er det jul igen. Alt kan ske, når det er jul. Selvom vores sne er gul, så det hey! Vesterbro, Oh! du er jul på Vesterbro. Byen over alle byer. Sender kærlighed, så er det her. Hey! Det er Vesterbro. Nu er det jul på Vesterbro. Hallo, vi er faktisk i Valby, men okay. Nej, hvor var du selv? Nå, Vesterværs. Nu er det jul igen. Men det skyder jeg aldrig på. En hue er så snart, så den selv kan gå. Og jeg skylder 1000 kroner til en fyr, der går med lærte. Min krop er ligesom planer som en straffeattest. Går i folkejakke, sætter jeg så på mine klor, når jeg ikke sidder inde, bor jeg hos min farmor. Det er vinter, det forvirrer mig med alt det snit. Men derfor tænker jeg også lidt for Frederiksberg og løse høj mor. Hele tid snop en støt så lyd. For det er et hundeliv, og det er jo så, men nu er det jul igen. Alt kan ske, når det er jul. Selvom vores sne er gul, så det wow! Nu er det jul på Vesterbro. Ja, når alle byer. Selvom kærlighed dyr, så det er Hey! Vesterbro. Oh! Nu er det jul på Vesterbro. Sidste vers. Nu er det jul igen, og tænk med det. Der er ingen, der gider smage på min hakkebøf og 80 sidst til. Vi tog på det, jeg fødder for det senest færdigt. Og nogen skred i går med en fyr, der hedder Helge. Og så videre, så videre. Woohoo! Optaget. Ja. Nå!